Hvad så YouTube, og velkommen til. Vi spiller Feed the Beast Unleashed. Yeah. Og vi har allerede fundet noget guld, eller hvad fanden det nu er. Men det tager sin tid. Nu synes jeg lige, det er lidt snyd, at vi starter midt på en nat. Times it. Det synes jeg alligevel, det er... Det er ikke godt nok, så... Og jeg kan høre min computer, der er gas lidt op for blazerne. Så, men... Igen, det er en helt ny serie. Feed the Beast Unleashed. Check it, det synes jeg egentlig bliver for kedeligt, fordi at når du har en kondenser, så... Ja, så har du alt. Og så har jeg... God damn, den har vi glemt, den der del der. Så vi fjerner lige hurtigt... I og med det første gang, altså, eller ikke første gang. Men det skal vi lige hurtigt have gjort, det her. Fordi at serveren, den har nemlig... Den, jeg spiller nemlig på en server. God start, ikke? Godt. Det var da i hvert fald en start at sige, at vi spiller på en server. Men serveren, den er sponsoreret af det, der kommer ind lige nu her. Please, der ikke er kanter eller sådan. Altså, please, der ikke er baggrund på. Se, skylarsurf.com. Må det jo så hedde. Jeg ved altså ikke lige, hvor stort det er. Hvis vi så sætter, hvis vi lige går ind på Minecraft Feed the Beast. Så er det lige, fordi det er lige startfejl her, ikke? Og hvis I mangler en Minecraft server, så er der nede i beskrivelsen en... ja, hvad hedder det? En lille kode, så I kan få det lidt billigere. Ja. Yeah. Og jeg synes allerede i forvejen, der er det faktisk pisse billigt. Så det er i hvert fald et fedt firma. Og det er faktisk dansk eget også. Det er slet ikke det der træ vi skal have, hvad fanden laver vi. Men ja, som sagt, det er dansk eget, som gør det lidt federe. Fordi at deres support så den er også dansk. Så det, det er bare et plus. Men nu skal vi lige håbe det. Ej, det er allerede ved at blive nat igen. Robber. Blot vi har en af dem. Nu har vi så... Nej. Godt. Skal vi så ikke bare have fået bosat os et eller andet sted? En cow? En de cow? Skal vi så ikke få bosat os? Wow, lærer ikke vi os? Vi... Bosætter os. God damn. End der. Vi skal have noget træ. Vi kan ikke bygge en skid, jo. Der. Og så laver vi lige en pickaxe. Og de kører det i samtidig endda, de kører der ude af. God damn, lang tid. 2. Jeg tænker, skal vi egentlig ikke bare bo her i nærheden, så? Kan vi ikke lige så godt det? Vi skruer lidt op for lyden for jer. Så kan I i hvert fald også høre spille lidt mere. Nu ved jeg så ikke, hvor lav jeg blev, men... Det kan vi altid ændre i næste episode. Så... Men ja, der er jo kun mig herinde egentlig. Og der kommer jo så senere hen flere med måske og sådan noget. Der er mere rubber. Det er også rubber tree det der. Det er bare en anden slags rubber, ved jeg, men det er bare for rubber. Åh, der var jo heldig. Jeg har fået at vide, når den der lyd, den kommer der ikke, så er det fordi, at der er en spawner eller sådan noget nede under en. Men jeg er sgu aldrig helt sikker.
Og når man, i det, man så lige begynder at snakke om sådan noget spawner der, så kommer der sådan en cave her. Ja. Og den tør man så ikke gå ned i, fordi at... Man fanden ved, hvad der sker hernede, når man ikke engang har et svær. Og så skal vi huske at slå caps lock fra. Åh, det er bare jern. Og kover og så videre. Det kan vi sgu godt bruge til noget, du. Og jeg ved faktisk ikke engang, hvor lang tid jeg optager. Jeg optager bare til den stopper. Nej, ikke til den stopper, mand. Det har ikke nogen funktion, hvor man kan se, hvor lang tid man har optaget. Jeg kan bare se, hvor mange frames den har lavet, og så må man indfinde sig i det. Så vi gælder så nogenlunde lidt til, hvor lang tid vi har optaget. Og det er det, der gør det spændende for hver gang, fordi så er den ikke præcis et eller andet tal hver gang. Så kan det være, at den bliver 2 timer. Men så har jeg nok regnet ud, at den bliver lang. Så det... Jeg kan ikke lige høre en skeleton, fordi så må den være lige her om hjørnet. God damn da. Nå, man kan ikke bruge MCM-mor herinde. Nej. Den dur sgu vist ikke helt, da. Noget cross til ME-system. Bliv seriøst for mig. Det er det seriøst noget, vi skal undersøge på et tidspunkt. Men vi skal lige have fundet noget... Det vi ikke har fundet endnu, det er faktisk kul. Og det er faktisk kul, vi skal have noget af, så vi kan lave brænde alt det her. Fordi jern, det har vi sgu fået en hel masse af nu. At vi kan også dø af madmangel, tror jeg. Bare lige for at sikre sig, at der ikke kommer noget op. Men så tænker jeg, at vi går ind i M. Det er ikke M, det er punktum. Hvad fanden er de? Det må så være den der drag me. Oh, I know. Den bliver bare der. Hat. Lol. Hvad fanden er der sker for det her? Top hat. Du. Ja, det der. Man kan ligefrem få hat på nu også. Viking hat. Jamen jeg går lige med en skov her på hovedet, ikke? Swole. Næh. Fuck hvor det er fun det her. Wow. Seriøst, det har jeg sgu aldrig aldrig set før. Ja. Åh, Sims. Men ikke engang bare lidt der. Det er jo helvedes. Wow. Det er jo helvedes mange der. Headphones, dem tager vi sgu. Der må jeg sikkert ikke på, har der. Nej, jeg har stadig. Hvorfor gemte den ikke der? Og nu kan jeg ikke finde headphones igen. Headphones, der. Done. Så vi sgu, kan vi sgu høre musik. Hvor fanden er minimappet henne? Det kan jeg slet ikke se.
Controls. Står der ikke minimap et eller andet sted? Tilfældigvis. Ekstra. Nej, nej, nej. Lokomotiv. Dum dum. Nå. Det ved jeg heller ikke, hvad jeg er. Det var kortet, der kom frem der. Det var waypoints. God dang it. Waypoints har vi i hvert fald. Og kortet. Hvad er det? Minimap options. Perfekt. Hvad var det? Var det plus? Godt. Square map. Godt. Den kan I også godt se. Enable cave. Vi skal have det der. Stop lige. Radar, ja. Ja, ja. Details. Filtering, biomes. Sådan. Der kom den sgu. Og det er dag udenfor, så vi skal afsted. Der er et eller andet, der fapper herovre på. Og jeg tænker, skal vi bare blive boende her, eller? Det er ikke. Der kan vi i hvert fald, hvis vi nu lige nakker nogen af dem her, ikke? Så har vi 2 uld. 3 uld. Og lidt mad. Ja, der, ja, ja. Man kan faktisk godt grave sig ind her. Fordi. Så bare lige. Au! Det skulle da vist lige have en igen da. Hvordan var det, jeg satte waypoint? Det var der. Home. Wow, det er kraftedet med nyt, det der er der. Lol, nej, det er kraftedet med nyt, alt det der, ja. Home, 1 meter. Nu håber jeg ikke, at serveren er på hard. Hvis så dør jeg. Nå ja. Er der noget, der hedder. Hvis jeg driver, hvad sker der så? Det står ikke nogen steder. Men det vil sige, at hvis jeg dør, så dør jeg. Det er vel et eller andet sted også ret at vide. Så er du sikker på at dø. Fuck, den er da forfærdelig at høre på. Damn, du skader dig. Godt nok rimelig, ja. Hæftigt. Au. Jeg ved godt, I kan lide mig, men ikke vis det så hårdt. De larmer. Ellers så var det også en fed måde. Fuck, nej, vi mistede ikke liv. Så vi spiller på easy. Easy peasy. Derop til kan vi komme op så. Indvendigt i hvert fald. Og hvordan går den så hen? Den går vel ikke længere hen. Der så. Så der tager vi den sådan der. Er det ikke langt nok ind lige her i starten? Jeg skal heroppe og ændre lidt.
det er... Det kommer vi sgu ikke udenom, du. Sådan. Faktisk kan vi nemlig godt ud via den der vej. Så er der nogenlunde der i hvert fald. Men når det bliver nat, så har vi et problem her. Og imindre vi lige får skaffet noget lys. Og det burde ikke være... Vi kan sgu da bare sove, hvis det endelig er jeg. Så nu skaffer vi lige noget mere tray, så vi kan komme i gang. Og så laver vi det også lige en øks, så det går lidt hurtigere med træet. Det er faktisk lang tid siden jeg spillede FTB's kanal, så jeg husker faktisk ikke mange af tingene. Sådan en skal vi have lavet, og vi skal have lavet en økse. Juhu, en seng, som ikke gider at komme ned, tak. Vi skal have fat i noget træ, inden det når at blive mørkt, det er... Fordi vi skal have lavet om til charcoal. Og så skal vi have lavet noget... lys... eller nogle torches. Fordi der skal, når det bliver nat, skal der ikke meget til at dræbe mig. Hvorfor er det egentlig, vi satte den derude? Se, er det så sådan der, det kører? Nej. Vi skal have lavet en dør til os. To. Det passer faktisk lige 4 sticks og 4 coal, charcoal. Så det skulle vi gerne komme op på. Er det 16 torches? Det må det vel være. Ja. Se, så sætter vi en der, og en der. Så mangler vi i hvert fald ikke lys lige herinde forløbig. Eller på et tidspunkt gør vi, man ikke lige nu. Dum, dum. Det tager lidt sådan tid med sådan en... Vi skal have fat i, vi skal lave den mine her af ham. Så har vi i hvert fald lidt plads at gå godt med. Ikke meget, men lidt. Og lidt har også lov til at være der. Så tænker vi, hvis vi nu bare laver en... Vi skal plante nogle flere træer i hvert fald. Fuck, der er for mange saplings. Seriøst. Fuck, vi fik mange. Det er jo lige til at fylde hele det her op med. Underligt. Det er... Men jo, hvis vi nu laver en mine her så. Og vi gider ikke til at lave en ny skovl. Fordi vi skal snart lave en pickaxe. Væk med den. Se. Hvis vi så har sådan noget lys der.
og tager det sten med ind, fordi så laver vi lige noget. Det kunne være fedt, hvis man kunne lave stengear. Jeg laver sgu lige et stentestplate. Og en pickaxe. Kan vi ikke bare lave to pickaxes? Vi skal lige ned af mine, så. Men det er noget, vi gør i næste episode. Så jeg vil sige tak, fordi I så med, og hvorfor fanden er jeg i cheat mode egentlig? Ikke fordi jeg brugte det, men tak fordi I så med, YouTube. Vi ses.